Jamen, så allerførst så synes jeg faktisk, det er ret mærkeligt, at forsiden om os. Det her, det er jo landingpagen, ikke? Mm. Jo, så synes jeg, det er ret mærkeligt, at om os er det første, man kommer ind på. Jeg synes, der mangler en hjem-tast. Og så... lige lære den bærbar at kende her. Og der er jo ikke så meget om os. Man kan i princippet godt sætte det om os, som er her, i princippet under kontakt, eller... Ja, fordi der er ikke så meget, om os. Det er bare, hvor virksomheden... Hvor den er lavet, og hvor den ligger henne. Service er sådan noget smart nok, faktisk. Sæt. Jeg kan markere det. Ja. Den virker meget. Men det ville være nice, hvis priserne for eksempel lå her. Services, og så der lå priser også. Så man vidste, hvad man betalte for. Åbningstider. Ja. Den virker også meget lige til. Jeg vil nok have skrevet, hvis man har 4 timer service, vil jeg nok have skrevet et telefonnummer på, at man kunne ringe under det samme punkt. Også selvom det står under kontrakt. For så hvis man er i nød, så kommer man først herhen og kigger, de har 4 timer service, så er nummeret lige her, i stedet for at man skal til at klikke en gang til. Ja. Og igen, her har vi, at den ligger på Europavej 5 i Padborg. Som der står på om os, som det eneste. POP. Ja. Den er også meget lige til. Den er meget fin, den er. Den virker. Jeg er mega træt. Samarbejdspartner. Ja, den ligger også meget lige til. Men jeg vil nok lave om til hjem, og så om os vil jeg nok skrive lidt mere. Ved services vil jeg nok skrive en priser, og om åbningstid vil jeg nok lige sætte telefoner, hvis det der er en nødstilfælde. Det tror jeg det. Og så vil jeg lave den i WordPress. Fordi WordPress er det nye. Sorry.